Okay, drenge. Max, hvad er der skal ske nu? Så har vi en plov, en 100, 200 og en 100. Hvad har du en kop? Og så 3, 4, 900. Er det op med den her? Nej, det er sgu en almindelig kop, så vi kan se, hvad der er i. Ja, okay. Det er sådan en her kop. Jeg har en her. Ja, og det er op til den rand der. Max. Ej. Max, hvad er der sker nu? Skal du drikke Kims bræk? Det er usk. Nej. Mika. Det er usk. Kim. Det er så klart, det der. Min 200 kroner, det galt helt op til randen. Helt op til randen. Jeg kan 100. Max. Så giver du en 100, jeg er sgu kold. Okay, 100. Max, hvad er der sker nu? Max, fortæl, hvad der sker. Jeg skal have en gryde foran mig, fordi jeg brækker mig lige, når jeg er slut. Jeg finder en gryde. Fortæl, hvad det er, du er i gang med at drikke. Jamen, det er Dr. Bræk. Det er Dr. Bræk. Fra hvem er? Fra Kim. Fra Dr. Kim. Fra Kim Chili. Kim. Det her, det er faktisk Kims chili mix. Ja. Med mavesyre. Det er lidt ligesom en tacosauce. Og Max, det er økologisk. Er det det? Ja. Det er øko-tacosauce. Og det er garanteret godt på pizza. Må jeg ikke spørge om noget? Jo. Må jeg godt tage den brune klump op? Nej, du må ikke skide. Jeg synes det. Jeg må lige se den seriøst. Den er virkelig voldsom. Max, det er helt Nu vil I se den. Hvad skal Hvad med du jeres da? andre Og bingoer? hvis jeg ikke kunne se det, så er det pengene der. Det er 500 bobs. Du får dem med mig. Plus Mobbe, han smider en par 100 også i. Jeg smider også en 100. Og det gør Klit også, der sidder derovre. Damn. Max, gør du det, eller hvad? Eller skal vi bare stå her, så det skal grine ud? Er det ikke okay, hvis jeg lukker til den, og så brækker mig først? Nej. Hvorfor ikke det? Du skal drikke det, og så bræk dig. Det skulle da ikke det. Jeg må ikke godt lige brække mig inden. Nej. Det her, det er Dirty Sanchez hvidvæg. Oh my god, det gør du ikke. Det er helt lortet. Jeg brækker mig ikke på det, mand. Det skal... Nej, det er ikke væk. Det er ikke væk. Nej, jeg ved det godt. For helvede, Max, det er ikke væk. Max, ned med det. Du skal bare åbne op, og så bare ned med hele lortet. Det er ikke væk. Du er så sej, hvis du gør det. Du er så sej. Det kan du ikke. Du kan det ikke. Hold din kæft, hæv. Han kan ikke. Ja, det er bare på det. Han kan ikke. Ned med det hele. Tag nu. Nogle store sluk. Oh my god. Den er ikke væk. Den er ikke væk. Max. Max, skynd dig, kom her. Kom ud og knæk det, for fanden. Knæk ned i skålen. Knæk ned i skålen. I skålen, Max. Det skal være... Jeg tror ikke, jeg kan brække mig. Det er fedt. Max, det er fandme nice. Yes. Du er så klar med dit hoved, Max. Hvor er det nice. Jeg vil knække mig og kigge på det, mand. Hvad med tyk det bare? Hvor er det fedt. Ja, Max, vi har ikke nogen større skål, bare ligesom lidt pt. Hvad, er det stærkt i munden med det chili? Eller er det ikke noget, du mærker? Det er faktisk værst for læberne, tror jeg. Godt sagt. Jeg kan bare se, at jeg skal gå op. Der er ikke bare sådan en slimklasse. Max, smil til kameraet. Og sig, I rock the world. Kom nu her. I rock the world. I love chili.